Drachmann. Diagonal bold igen over mod Rasmus Nissen. Den er trukket. Snor lige fra Janus Drachmann. Nissen godt indlæg. Herover kommer Paul Onuadjo. 1-0 til FC Midtjylland. På Kanstrup og Laus. Jeg vil også have fokus på Simon Poulsen her. Det er meget passivt. De taber fuldstændig. Onuadjo er syne derinde på indlægget. Han var med i tre. Alle tre FC Midtjylland-mål. Rasmus Nissen i midtugen mod AaB. Og her kommer der en aflevering, som Onuadjo vel dårligt nok kan misbruge. Smart aflevering. Duelund tager boring med. Novak ligger her. Det gør Hassan også. Og det kan godt være, der er slået skæver, men denne her, den var lige i plet for Rilwan Hassan. Listig variant. Hassan, der kommer sent ind i feltet og sparker den sikkert op i nettaget. En fin aktion. Duelund kommer Rilwan Hassan på ydersiden. Duelund flat. Venstrebenet afrettet. Farligt, farligt. Martilla. Gen med aflevering skråt tilbage. Simon Poulsen. Stolpen tager fra glimrende sønderjysk angreb. Absalonsen igen. Ja, så er de jo heller ikke længere væk. Sønderjyske vel. Ingen frispark. Nu er det Jørgen Dagbjerg Burkhardt. Så går det i stemme modsat. Godt overlap af Nissen. Den bliver spids, men den bliver ikke for spids. Han kroner en kongekamp med scoringen til 3-0. 19-årige Rasmus Nissen. Det er bare stærkt. Duelund, der holder tempo, går direkte og slipper den i det rigtige øjeblik. Men den bliver faktisk lidt spids. Det er altså ikke godt målmandsspiller, Lucas Fernandes. Og for det er ikke en speciel favorabel vinkel at afslutte fra. Det er som om, sparker han imellem benene. Ja, han kunne jo ikke vide, at Duelunds afvendt ville blive lige lovlig spids. Christian Jakobsen tager den godt med nok en gang. Christian Jakobsen på tværs, så skal den være der. Mål af Mitrovic, og vi skal ikke lukke det her opgør. 3-1. Det træk, der kommer her, sætter han sig igennem. Det er godt lavet af den tidligere Brøndby-spiller. Thank you.